sponsorerne jeres kåring af årets mål og årets spiller i SIF 2013. Præmien for årets mål er sponsoreret af Bang & Olufsen Silkeborg og er super flot set Beoplay H6 over ear headphones. Præmien til årets spiller er sponsoreret af Mister Silkeborg og en ægte skræddersyet habit fra Armani. Og vi vil gerne have fornøjelsen af at se Bjørn Pedersen fra Mister Silkeborg og Heino Østergaard fra Bang & Olufsen Silkeborg heroppe på scenen. Velkommen til. Vi skal lige se lidt film først. Velkommen, Bjørn. Og så kommer der en film op på lærredet. Der er masser af mål. Mål nummer 1. Den 10. marts 2013. Jesper Mikkelsen imod FC København. Det er vanvittigt smukt sparket ind af Jesper Mikkelsen. Og det er ikke første gang. Usvindeligt smukt. Ja, den er godt nok. Helt perfekt, det er ikke bare. Vi har i Superligaen, der kan det der. Han kan det. Hold da op. Mål nummer 2. Den 21. april 2013. Christian Holst mod Brøndby IF. Og se så. Christian Holst 2-1 inden pausen. Brøndby fuldstændig på hælene, og Aue var vel egentlig den, som gjorde mest modstand på den her scoring. Heldigvis så kommer den hele vejen over til mig, og så, ja, så sparker jeg bare til den. Mål nummer 3. Den 20. maj 2013. Christian Holst mod OB. Til Jesper Christiansen fra OB-forsvaret. Meget, meget passivt i den her situation af Anders Møller, som slet ikke hjælper Jesper Christiansen. Mål nummer 4. Den 28. juli 2013. Morten Bæk mod Brøndshøj. Mål nummer 5. Den 25. august 2013. Jesper Bæk imod Hvidovre. Mål nummer 6. Den 15. september 2013. Christian Sørensen imod Fredericia. Christian Sørensen, som jeg synes har, som du siger, rigtig har været det helt store lyspunkt i kampen indtil videre. Udfordrende på kant, men her går han ind i mellemrummet. Og vi må sige, at vi har været inde på det tidligere. Vi ser det her i langsomt slå. Det er simpelthen ikke godt nok. Når man... Mål nummer 7. Den 15. september 2013. Jeppe Ilum imod Fredericia. Vi er nødt til at beholde sig til ham, og ja, det giver lige nok til den plads, Ilum skal bruge. For lige at komme 2-3 meter tættere på mål, og Næst tør sparket ind. Supermål. Så altså mange. Mål nummer 8. Den 20. oktober 2013. Dennis Flinta mod AB. Hammer den ind. Og altså 2-0 efter 13 minutter. Med et mulighed for at sparke ud fra, og det gør han. Og enorm kasse. Dennis. Mål nummer 9. 1. december. Frank Hansen mod Marienlyst. Desværre kom anføreren alt for sent i gang med målscoringen, så målet nåede ikke at være med i konkurrencen. Men flot var det, så det skal I ikke snydes for. Jeg vil gerne se Jesper Mikkelsen heroppe. Mikkelsen, den 10. marts 2013 scorede du årets mål for SIF i Parken mod FC København. Prøv lige at beskrive den situation, du står i, dengang du skulle til at tage det frispark, der fører til målet. Jamen, det er jo sådan meget rutinemæssigt, det jeg plejer at gøre. Altså, samme tilløb og
samme sted, jeg fokuserer på at ramme, og jamen, en gang imellem går den ind, og en gang imellem så går den over til byen. Var der også lidt trods i det? Vi var bagud 3-0 på det tidspunkt. Ja, jeg var pisse sur. Det er fordi, det havde været en rigtig dårlig kamp, og jeg har også selv været impliceret lidt i mål, så den skulle lige have lidt ekstra. Og så er spørgsmålet, hvorfor gør du ikke sådan hver gang? Ja, men nu har vi jo fået andre, der også vil sparke, og de kommer nogle gange først. Og der er du stor nok til at stille dig bagest i hierarkiet? Nej, jeg er bare blevet for langsom til at nå op og tage den. Fint, tak. I en stor hånd til Jesper Mikkelsen.